kampen er i gang. I er 8 af landets bedste maskotter. Hvem er Danmarks bedste maskot? Jeg blev helt søsyg af at være på det der apparat. Hvad gik der galt? Ja, det er jeg ked af. Lupus. Hvad sker der? Det er en fede dør. Hvem? Nanook. Jeg blev i hvert fald generet voldsomt. Har du lyst til at kværke hans fjes? Hvem har ikke lyst til at kværke Brøndby's fjes? Du kunne have fandme ud og banke den bjørn. Ondt bamseblod. Danmarks bedste maskot. Premiere torsdag kl. 21 på DR3.